Men det, som også er vigtigt, det, som I i hvert fald har hjulpet mig, det er, at vi kan spørge, og så får man et godt svar. Man får ikke, du siger altid, de gange, hvor jeg har skrevet, eller du har ringet, eller jeg har ringet, så er du så, du er godt, du ringede. Nå, han synes ikke, jeg var lidt skør, fordi jeg lige havde lidt, ikke rigtig havde styr på det der. Nej, du er godt, du ringede, fordi nu kan du jo komme videre, ikke? Og det du giver, når man får kontakt med dig, så giver du det der, at man får lyst, og man får overskud til at gøre det, fordi man ved, at du ligesom, du står bag det, og du har interesse i det. Du gør det ikke bare for, at nu skal jeg ud og tjene nogle penge. Nej, du gør det, fordi du vil gerne, at vi får det godt. At vi får et godt helbred. Det kan man mærke. Det er det, der har givet mig gejsten blandt andet, ikke? Og jeg så også kan mærke det på mig selv og sådan noget. Det er sådan nogle ting.